Kan du huske første gang, du satte kryds ved kommunalvalget? Ja, det kan jeg. Hvordan var situationen på det tidspunkt i Fredericia? Jamen, det er 100 år siden jo. Jeg er 80 nu. Ja. Ja, så det er mange år siden. Det kan jo stå ude på landet, herude ved Vejlefjorden. Så der var andre tider. Men hvad gjorde du der overvejelse før krydset? Var du påvirket af, hvad dine forældre stemte, eller var du egentlig klar over, hvad du ville stemme selv? 100%. 100%, ja. Vi var borgerlige ude på landet alle sammen. Det var bønder. Og jeg selv en stor bondekæl. Var der et tidspunkt, hvor din oplevelse af sit krydset blev vigtigere for dig? Altså der egentlig, hvorfor du sætter krydset? Ja, det var det. Det gjorde det, fordi jeg har været selverværende i mange år. Så vidste jeg godt, hvor jeg hørte hjemme jo. Det gjorde jeg. Så det betyder noget, at man overvejer, hvor man sætter sit kryds? Det synes jeg i høj grad. I allerhøjeste grad endda. Har det ændret sig igennem livet ved dig? Nej, ja, lige i øjeblikket er jeg mere borgerlig, end nogensinde har været. Det er jeg. Hvis du forestiller dig, at nogle unge mennesker skal sætte deres første kryds, ja. Hvad vil du råde dem til, inden de sætter krydset? At tænke sig godt om. Allerførst. Så skal de stemme efter deres overbevisning ud fra det, de ser og oplever. Det synes jeg er rigtig fornuftigt. Tænk sig godt om, ja. Ja, for det har jo betydning for deres liv, eller kan have jo, der hvor de sætter deres kryds, ikke? Det har det altid. Altså, man kan ikke vælge, altså du vælger altid, enten til eller fra.